Kender du det? Maven knurrer, klokken er mange, og snart skal der mad på bordet. Men hvad skal jeg lave? Kigger på alle kogebøgerne og bliver endnu mere forvirret. Skal det være stenalderkost, low carb, mormormad, 5-2, funky hverdagsmad eller raw food? Tag en hurtig beslutning, og så er det ud at handle på cyklen. Selvfølgelig regner det. Rundt i butikken. Jeg gider ikke tage en vogn, så jeg ender med et hold i ryggen. Og så skal der betales, og som altid får jeg et chok. Tilbage i køkkenet. På med gryderne. Der skal skraldes og rives, og der skal blendes og steges og svitses, og efter 1,5 time mangler jeg kun opvasken. Og så kan jeg endelig spise, men nu er jeg for udmattet til at nyde maden. Imens jeg spiser, læser jeg lige posten, og til min store glæde finder jeg blandt ugeaviser og reklamer Hedemarkens månedskalender. Mit øje fanger straks et fantastisk tilbud. Hedemarkens fællesspisning for alle beboere. Du kommer til et veldækket bord. Her er fyldt med glade mennesker, der griner, snakker og nogle gange synger. Her er lækker mad til en forrygende billig pris. Men det er jo for godt til at være sandt. Jeg glemmer straks holdet i ryggen og den kæmpe opvask og ringer straks til køkkenchef Lone Christiansen på telefon 29 90 81 64 og glæder mig allerede til at komme med til fællesspisningen.